Velkommen til Honing Collection i Bagsvær. Det er her, vi skal optage Dansk Motorsport Award, og det gør vi fredag aften den 21. januar. Og så bliver det redigeret, og så bliver det så sendt på de sociale medier, blandt andet her på Facebook, og det gør det søndag den 23. januar, når klokken den bliver 16. Jeg hedder Tino Thorsø og har igennem mere end 10 år i samarbejde med DASO og DMU lavet det her awardshow, hvor der bliver sat pris og hædret dansk motorsport og alle de fantastiske profiler, som gør en forskel. Hvis du vil være med til at stemme og være med til at sætte dit præg på, hvem der skal løbe med en af de fine statuetter, så kan du gøre det ved at sende en sms allerede nu, og det gør du ved at sende en sms til 1204, og så skriver du DMA i tekstfeltet, altså ligesom der står hernede. DMA sender den til 1204, og så vil du på din telefon modtage et link, som du kan klikke på, og så kan du stemme. Det er helt almindelig mobiltakst. I det her program, den næste halve time, der skal jeg sammen med et udvalg af gæster præsentere de nominerede i DMU's, altså Danmarks Motor Unions, 6 kategorier. Skal vi ikke bare se at komme i gang? Velkommen til. Gennem de første 10 år, vi lavede awarden, der har der været nogle fælles kategorier sammen med de firehjulede, altså DASO og så DMU. Og så har vi valgt fra i år af at splitte det op, sådan så det er 6 kategorier, som er DASO's, og så er det 6 kategorier, som er DMU's. Og en af de nye kategorier her, det er DMU's ungdomstalent. Så nu er der jo ikke bare 2, men nu bliver der jo så 4, vi skal have fokus på. Ja. Har det været svært at finde? Ja, det synes jeg, fordi at, også som kategorien viser her, så er det 4 forskellige sportsgrene, der er repræsenteret, og det synes jeg jo er super fedt. Selvom jeg er motocrossmand, så synes jeg også, det er fedt, at vi kan se, at i de andre sportsgrene, DMU har med at gøre, at der bliver også præsteret på et højt niveau, og der også bliver arbejdet med de unge, som er super vigtigt for, at vi har nogen, vi kan være stolte af oppe i... Ja. Op i de andre kategorier. Så derfor synes jeg, at det er fedt at se, at der er så mange, der gerne vil det her på forskellige motorsportsniveau. Ja. Ja. Og de nominerede i DMU's profiler er? I årets ungdomstalentsprofil, der er der 4 nominerede, og den ene af dem er Mikkel Andersen. Han er en speedbike-kører med rigtig mange medaljer. Han har været Europamester 2 gange her i 2020 og 2021. Derudover har han været dansk mester og jysk mester. Og sikkert og en speedbike-kører der vej frem her. Det vil være, så fortjener man altså også at være i den her kategori. Helt sikkert, det gør man. Så fortjener man altså også at være i den her kategori. Helt sikkert, det gør man. Thank you.
Så fortjener man altså også at være i den her kategori. Helt sikkert, det gør man. Så fortjener man altså også at være i den her kategori. Helt sikkert, det gør man. He takes the checkered flag in heat number 17. He gets 3 points for that. And the victory time is 50.0. 50.0. Så fortjener man altså også at være i den her kategori. Helt sikkert, det gør man. Så fortjener man altså også at være i den her kategori. Helt sikkert, det gør man.